Hej alle sammen, og i dag vil jeg lave et Get to Know Me tag, fordi at det synes jeg, at det kunne være meget rart, at I lige ved lidt om mig, når det er, at I ser mine videoer sådan. Og det første spørgsmål, det er du opkaldt efter nogen? Og nej, det er jeg ikke. Jeg hedder Mette, fordi at min søster bankede både og sagde, det skulle jeg bare hedde. Så ja, nej, det er jeg ikke. Nummer 2 spørgsmål. Den sidste gang du græd? Det kan jeg faktisk ikke huske. Nej, det kan jeg ikke huske. 3. spørgsmål. Har du børn? Nej, det har jeg ikke. Der går lige nogle år endnu. 4. spørgsmål. Hvis du var en anden person, vil du så være ven med dig selv? Det tror jeg vil. Forskellige folk, eller folk har forskellige synspunkter på folk, så man ved jo ikke helt, hvordan de andre opfatter en, men det tror jeg vil. 5. spørgsmål. Bruger du meget sarkasme? Ja, det gør jeg. Jeg bruger det ikke så meget i mine videoer, det er mere når jeg bare er i skolen og herhjemme og sådan noget sammen med mine veninder. Ja, det 7. spørgsmål. Hvad er den første ting, du lægger mærke til ved mennesker? Og den første ting, jeg lægger mærke til, det er folks attitude. Og hvis de har en attitude, jeg ikke bryder mig særlig meget om, så tager jeg med det samme lidt afstand til dem. Hvorimod, hvis jeg føler, at det er en person, som jeg nok godt kunne falde i hak med, så kunne jeg godt finde på at bare gå hen og snakke med det samme og ja, se personen lidt andet, tror jeg. Hvad er din øjenfarve? Jeg har meget blå øjne. Ja, de er blå. Det er de. Scary movies eller happy endings? Jeg synes, det kommer lidt an på, hvem det er, du ser filmen med. Det er sådan lidt... Jeg synes virkelig kommer an på, hvem du ser filmen med. Hvad der er sjovest. Det 11. spørgsmål. Din favoritduft. Og min favoritduft, det er den her. Britney Spears' parfume. Den pinke med de grønne diamanter. Og jeg synes, den dufter mega godt. Jeg fik den i julegave, og jeg elsker den mega meget. Det 12. spørgsmål. Sommer eller vinter? Der vil jeg sige sommer, fordi jeg er fødselsdag i sommerferien. Og jeg elsker sommer. Jeg elsker at bade og være på stranden og bare hygge mig. Jeg synes bare, der er en eller anden over sommeren, man ikke kan beskrive. Computer eller tv? Helt klart computer, fordi at du kan jo sådan set også godt se tv på din computer, hvis man nu var lidt smart. Hvad er det længste, du har været væk hjemmefra? Og mit, det har været 9 dage, dengang jeg gik til FDF. Der var vi på landslejr, og jeg tror jeg var 12 år eller sådan noget, og der var 9 dage faktisk lige over kanten. Jeg begyndte at savne mine forældre lidt. Har du nogle specielle talenter? Ved du hvad? Nu skal jeg lige vise jer noget. Minutnudler. Det var så bare lige et af mine specielle talenter. Ej, jeg har ikke nogen specielle talenter overhovedet. Hold mund, marsvin. Hvor er du født? Og jeg er født her i Danmark, i Jylland. Meget spændende. Hvad er dine hobbyer? Jeg danser, og så arbejder jeg i en bankohal, og så så spiller jeg meget teater, og jeg elsker at spille teater. Jeg kan simpelthen ikke beskrive mig, jeg elsker det. Og de mennesker, jeg spiller sammen med, de er helt fantastiske, og jeg kan simpelthen ikke forklare det. Det er bare noget af det bedste, jeg ved. Har du nogle dyr? 2 sekunder, så skal jeg lige vise jer min dejlige lille vaps. Min lille dejlige vapsehund. Godt slug. Ja, du er så lækker. Du er en lækker mus. Hej. Min favoritfilm?
Jeg har ikke nogen bestemt favoritfilm, tror jeg ikke. Jeg ser faktisk ikke så meget film. Har du nogen søskende? Jeg har 6 halvsøskende, men den ene er desværre død af cancer. Han døde tilbage i 2003, og der var jeg 4 år gammel. Og så har jeg fået en bonusbror, der hedder Kim, fordi at mine forældre de er skilt, og så min fars nye kæreste har en søn. Hvad vil du gerne være, når du bliver voksen? Og jeg vil rigtig gerne være sygeplejerske, og det har jeg gerne vil være, siden jeg var 5-6 år gammel, og det kommer nok også af, at jeg var så meget på sygehuset, dengang min storebror han var syg i de 4 år, han var det. Og ja, så jeg synes, at sygeplejersker og læger og sådan noget er rigtig inspirerende, og det kunne jeg også rigtig godt tænke mig. Det var sådan det her tag, så jeg lige kunne lære mig lidt bedre at kende. Så altså, det var det. Og jeg håber, I nød videoen, og så ses vi igen i min næste video. Hej hej!